Vi har en lille Barbie, en Barbie-dukke, der har fået bunchems i håret. Jeg prøver lige at vise. Det er ikke super nemt. Det tager noget tid med, hvordan man får bunchems ud af hår. Det virker også på menneskehår. Men heldigvis er det på dukkehår, vi gør det i dag. Vil du fortælle, hvad jeg har gjort, Cleo? Hvad er det? Det er balsam. Vi har puttet balsam i, og så har hun rørt det med en kam. Ja, jeg har allerede fået de, der har siddet bunchems hele vejen ned her. Jeg har lige fået de første to, som I kan se. Men det er basically at tage en stor klat med balsam og møffe det ind i håret neden under bunchemsene og rundt om bunchemsene. Så er det bare at gå i gang med at ræ. Jeg begynder at starte med at ræ neden under bunchems. Og du kan se, at man mister noget hår. Det gør man både, hvis det er menneskehår og dukkehår, men altså ikke lige så meget, men som man mister, hvis man bliver nødt til at klippe det ud. Så vi rærer håret nedenunder bunchemsene, så det bliver helt ret ud. Og når det er ret ud, jeg ved det godt, skal, så begynder jeg at ræge det hår, der er her i siderne, væk fra bunchems. Sådan der. Langsomt kan jeg isolere bunchems væk fra håret. Hvad? Når den er klar til at komme ud, så vil du tage den. Yeah. Se her, der begynder jeg sådan lidt at skille det væk fra den. Og rede det ud. Nogle gange kan man også få fat i den, og så glide den ned af håret. Det er lidt afhængigt af. Det her, det er dukkehåret, det er helt, det er sådan helt kruset, krøttet hår. Og der er det lidt sværere at glide den ned af. Det er lidt nemmere på glat hår. Så hvad kan jeg rette først? For så kunne det være lidt bedre. Så, den her bunchems begynder at nærme sig. Må jeg tage? Ja, det er ikke helt endnu. Er det her, der er ja. Kan du lige holde den stille, Cleo? Sådan der. Ja, lad lige være med det, så kan man ikke se, hvad jeg gør. Laver den? Og jeg har håret væk. Okay, så tror jeg, du godt kan glide ned. Hvor er den? Der. Se, sådan der. Så er den ud. Så har vi tre tilbage. Der er en masse hår i bunchemsen. Ja, så må man rense den sådan, så godt man kan.